Hej bloggen. I dag der vil jeg lave en lille haul, og så vil jeg, fordi jeg har været ude shoppe lidt i København her i sidste uge, og i Roskilde også, og så vil jeg lave så vil jeg vise jer mit outfit i dag. Så jeg starter med lige at vise jer mit outfit. Jeg har to top på fra H&M til 50 kroner, tror jeg. Jeg har to på, fordi de er gennemsigtige, fordi de er hvide. Så har jeg min blazer på, også fra H&M, til 250 kroner. Og så har jeg mine smykker. Der har jeg min ring på fra Søstrene Grene til 27 kroner. Og min ring fra Accessorize, tror jeg den hedder, som jeg har fået min kusine, så jeg kender ikke prisen. Og så en ring, jeg engang fik af min mor, jeg ved ikke hvor den fra. Og så har jeg mit ur på, som jeg købte på et krammermarked engang for 100 kroner. Så det ved jeg heller ikke, men mærket det hedder Christian Copenhagen Ports eller noget, det ved jeg ikke. Så har jeg min ule på fra Pieces, tror jeg det er. Jeg ved ikke, hvor den er fra helt, fordi jeg har købt den af min veninde. Jeg tror, den er fra Pieces. Jeg tror, den koster 300 kroner eller sådan noget. Men jeg er ikke helt sikker, fordi jeg købte den af min veninde, som sagt. Og så har jeg min ørering i fra Accessorize også, som kostede 50 kroner, fordi der var halv pris på. Nogle runde nogle, men lidt, hvad kalder man sådan noget, mønster i. Ja. Og så mine bukser. Det er de her fra Pieces også, tror jeg, som normalt vel koster 300 kroner. Jeg ved det ikke helt, men jeg købte den også af min veninde, som jeg også har købt uden af. Det var sådan nogle sorte noget med lynlås her. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan detaljeret. Og så har jeg de her sko på fra H&M til 350 kroner. Jeg har dog købt dem på tilbud til 100 kroner. Og det var egentlig det. Som sagt, så har jeg været ude shoppe lidt i København med min veninde. Og i Roskilde, gågade. Så jeg har købt nogle ting. Sådan nogle ting, jeg har brug for. Ikke sådan noget, bare for sjov noget, sådan noget jeg har brug for. Så jeg lægger bare ud. Jeg har købt af smykker. Der har jeg været rundt omkring og købt lidt af hvert. Så jeg har købt mig et par øreringe. Dem, som jeg havde i dag, eller på i dag. Fra Accessorize her til, sådan ser det ud, til 100 kroner, men så var der halv pris, så det vil sige, at det koster 50 kroner. Og jeg synes, de er meget fede. Bare sådan nogle, man altid kan bruge til et eller andet. Så fik jeg også købt mig et andre par øreringe. Sådan lidt rustikke, eller hvad man kalder det. Lidt fede, jeg kan meget godt lide øreringe. Som der også var halv pris på, også fra Accessorize. Koster normalt 170, men så var der så halv pris. Ja. Og så en ring, også fra Accessorize. Som, hvad kostede den? Den kostede 60 kroner, tror jeg. Den ser sådan ud. Med lidt mønster i siden. Jeg synes, det er rigtig sød. Så, ja. Og så købte jeg også en anden ring fra Søstrene Grene til 27,90 kroner. Nej, 27,70 står det her. Den kom sådan her. Som jeg også synes er rigtig sød. Så den du også lige kan bruge til alt, fordi den er sølv og så sort. Sort kan du bruge til alt. Den synes jeg er rigtig sød. Så har jeg købt mig en pudder. Fordi at den jeg havde, den var tom, og jeg bruger pudder hver dag. Så den hedder 77 Natural, og det er sådan den neutrale, den som jeg tror de fleste bruger den her farve. Den kostede 65 kroner i Matas. Så fik jeg også købt mig et par øjenvipper. Nu er det så ikke nogen i, fordi jeg har dem på lige nu. Jeg bruger en falske øjenvipper hver dag, fordi mine øjenvipper de er helt, jeg ved ikke, de er bare helt fucked up, så jeg bliver nødt til at bruge nogle falske øjenvipper, indtil de bliver gode igen. Ellers så ligner det simpelthen, jeg kan have nogle øjenvipper, det ser simpelthen så dumt ud. Men de er fra Deepin til 50 kroner i Matas. Så har jeg købt nogle falske negle, fra noget, der hedder Miss Butterfly i Rema 1000, som koster 10 kroner kun. Hvilket er rigtig billigt, fordi lige den her, der er 40 stykker i. Jeg købte faktisk også nogle andre, som jeg ikke lige ved, hvor jeg gjorde af med. Men de er bare hvide, så dem putter man jo nejlak på. Men jeg købte også, nu ligger de herovre. Nogle, der ser sådan her ud. Med lidt manikyre, fransk manikyre, hvor der også var 40 i. Det er også 10 kroner i Rema 1000. Så købte jeg mig også nogle salonnegle, som jeg er på lige nu.
Og jeg ved ikke, jeg tror, jeg skal have gjort den lidt kortere, fordi jeg er rimelig lange. Men det er bare lige, jeg har ikke prøvet at lægge det på før. Det er ligesom som gelé-negl, men det er ikke, du putter bare ikke gelé på. Det er bare negl, ligesom når du putter flaskenegl på. Altså sådan nogle hele negle. Hvor der er 100 stykker i, også til 10 kroner fra 1000. Og det kan sådan en pakke her. Og jeg ved ikke, om de har dem mere, fordi det var købt før jul, de her pakker fra Rema 1000. Så jeg ved ikke, om de er der mere, men de koster i hvert fald kun 10 kroner, så det er sådan noget. Det er billigt jo. Det er jo dejligt. Så jeg købte mig en blazer, som jeg havde på nytårsaften, fordi hvis nu der blev køligt, eller jeg skulle udenfor at se fyrværkeri og sådan noget, så gad jeg ikke til min store jakke på, så købte jeg mig en blazer fra H&M, som jeg også har på i dag, til 250 kroner, som jeg er super glad for. Jeg kan godt lide det inde i, det er sådan lidt champagnefarvet, eller sådan lidt lyserødt i det. Det kan jeg godt lide, når man smører ærmene op, så man ser det. Det koster 250 kroner, som sagt. Så har jeg købt mig 2 par sko, og det ene par, dem havde jeg på til nytårsaften. Og det er de her stiletter, sorte stiletter, meget enkle, fra en butik, der hedder Skofeber i Roskilde Gågade, til 200 kroner, hvilket er vildt billigt, synes jeg, for sådan fede par stiletter. Og den der Skofeber, det er sådan, alle sko derinde, de koster enten 100 kroner eller 200 kroner, så det er jo vildt billigt, og der er tit et par fede stiletter. Jeg har faktisk også købt de her derinde, som jeg også helt vildt godt kan lide, fordi de er røde. Det synes jeg er en vildt fed farve, og de koster også 200 kroner, så det er vildt billigt. Og man kan altid finde et eller andet. Og så købte jeg også et par andre sko. Dem her, som jeg også har på i dag. Et par sorte kilehælsko. Helt vildt enkle. De er jo på tilbud til 100 kroner. Og de koster normalt 350 kroner. Jeg ved ikke, hvor lang tid de er tilbud. Det er sikkert hele januar. Så de er sikkert hurtigt reddet væk, fordi de er dejlige. De er billige og dejlige. Og det var egentlig også meningen, at jeg skulle have købt mig et par flade sko, for jeg går aldrig i flade sko, og det begynder at blive lidt slemt, fordi det ved jeg ikke, min ryg har vel ikke så godt i, at jeg altid går i kilehæler og stiletter og sådan noget. Så jeg skulle have købt mig et par flade sko. Jeg har ikke nogen, jeg har et par, tror jeg, men dem bruger jeg ikke rigtig, fordi de er blevet lidt for små. Så jeg skulle købe mig et par flade sko i H&M, som jeg så på nettet til 150 kroner. Jeg tænkte, det var billigt, og det var fedt og sådan. Men så kom jeg ned i butikken i Roskilde Gågade, og så havde de dem ikke, og så tænkte jeg, så kunne det være, at de var på Brugs Torv, som også er i Roskilde. Så går jeg derop, der havde de dem heller ikke. Så det blev ikke til nogle flade sko for den her gang. Men jeg tænker, at jeg bestiller dem på nettet, når de kommer på lager igen. Det var fordi, de ikke havde flere på lager på nettet. Så jeg håbede på, at de var i butikken. Men nej, det var så ikke min heldige dag i dag. Det der med, at jeg skulle have flade sko, jeg tror, det er lidt slemt, at jeg også købte de her sådan nu, fordi at jeg har alt for mange sko. Altså, og der er ingen af dem, der er flade. Så jeg har ikke engang plads. I kan se herovre, jeg stiller lige her på plads. Der er ikke plads derovre. Jeg har simpelthen for mange sko, og det irriterer mig lidt, fordi det er ikke et stort skudstativ, jeg har, men det er lidt ok. Jeg har alle mine stiletter på toppen, og så har jeg alle mine kilehæl her, og sådan lidt flade, eller ikke så... Okay, den er så ødelagt, den her, men sådan nogle ikke så høje hæle. Lukkede sko. Og så hernede, der har jeg faktisk et par flade sko der og der. Men her der er der også kilehæl på. Her, det var dem her, der er kilehæl på også. Så jeg har simpelthen næsten ikke nogen flade sko, og dem her bruger jeg ikke, fordi det ved jeg ikke, det passer ikke så meget til min stil mere. Det er mere sådan nogle, det ved jeg ikke, det passer bare ikke så meget til mig mere. Og de her, de får løse op omkring, fordi jeg har ikke så tyk ben, jeg har meget tynde læg. Så de bliver meget løse, og det ser ikke så pænt ud. Og så nedenunder, der har jeg mit slutsko. Og så et par stiletter, eller ikke stiletter, et par højhælede, som jeg aldrig bruger. Fordi de er besværlige at gå i, fordi hælen er så tynd, og de er bare ikke mig længere. Og så har jeg simpelthen ikke plads, så jeg ved ikke, hvor jeg skal gøre dem her. Det er sådan lidt irriterende, men jeg kan aldrig få nok af sko. Jeg skulle også have det der på flade sko, så til sidst så står I bare lag på lag. Altså. Men ja. Men ja, det var jo egentlig bare det, jeg havde købt. Det var sådan lidt af hver, det jeg havde brug for. Og egentlig så har jeg også købt min nytårskjole her. Det var i sidste uge, jeg var ude og shoppe, og så har jeg også købt en nytårskjole. Men den er til vask lige nu, så jeg kan ikke vise den. Det kan være, at jeg viser den i en anden video. Så, jeg håber, jeg har en god aften. Lige nu der sidder jeg faktisk og ser tegnefilm på Disney Channel, fordi jeg er kommet lidt sent hjem og hygger med en rigtig stor, god kop grøn te med masser af sukker, så det smager sødt. Så det er jo hyggeligt nok. Og så, så håber jeg har en god aften.